måneder siden fik jeg besøg på mit kontor i Præstegård i Næstved. Det var Emilie, en af mine gamle konfirmander, der kom for at spørge mig, om jeg ville holde årets lystale til Stafet for livet. Emilie, som, hvis I spørger mig, giver anledning til håb. En ung pige, som blev student i juni, og som har kastet sig ud i projekt Stafet for livet, hvor hun sammen med mange andre gør et stort og vigtigt stykke arbejde i styregruppen. Når det giver mig håb, så er det fordi Emilie minder mig om, at det her er noget, vi er sammen om. Når vi sammen går eller løber for livet, så er det fordi vi er forbundne som mennesker. Vi er ikke bare øde øer, men forbundne og forpligtede, som vores konge siger. Min bedste veninde sendte for nyligt et Nelson Mandela-citat til mig, som hun var stødt på. Afrikanerne har nemlig et udtryk, som de kalder for Ubuntu, som dækker over det, at vi er forbundne på en måde, som ikke er synligt for øjet. Det er et ord, der ikke rigtig kan oversættes til dansk, men som betyder, at menneskelighed opstår, når vi giver noget af os selv til hinanden. Og det er det, vi gør med Stafet for livet. Og selvom jeg vidste, at jeg ville komme til at stå her og føle mig meget sårbar og hudløs, så kunne jeg naturligvis ikke sige nej til Emilie. Jeg har været rundt og set på alle lysposerne med navne, og der står så mange fine ting. Og det er et smukt skue heroppe fra med lys i poserne. Også selvom jeg står her med blandede følelser, som sorg, savn, kærlighed og håb, i en stor broget blanding. Og det er en følelse af mod. Mod til at gøre noget, der ikke er let, men som alligevel aldrig kommer i nærheden af det mod, det kræver, når man rammes af alvorlig sygdom, og man som familie bliver slået fuldstændig ud af sin bane. Vi kender alle en eller flere, som er ramt af kræft, og for hvem livet har taget en voldsom drejning. Eller vi har mistet mennesker, som vi slet ikke synes, vi kunne undvære. Vi havde bare ikke noget valg. Vi kan nogle gange høre den formulering, at han eller hun tabte kampen til kræften. Jeg forstår godt, hvad det er, der gør, at man tyr til den formulering. Og vi må hver især finde den formulering eller forklaring, som gør, at tabet bliver mindst smertefuldt. Men jeg tænker om de mennesker, jeg har kendt, som har været ramt af kræft, og som desværre ikke overlevede den, at de var stærke, og at de bestemt ikke døde som tabere. Og de har hver især gjort mit liv rigere. De har lært mig en masse, som jeg bærer med mig, blandt andet om styrke. Og på den måde er de stadig en vigtig del af mig. Og vi skal blive ved med at tale om de mennesker, vi har mistet. Så længe vi nævner deres navne, og mindes det, de sagde og gjorde, og det, de gav os med videre ud i livet, så er de iblandt os. På den måde er kærligheden stærkere end døden, og lyset er stærkere end mørket. Vi har et hav af ordsprog i det danske sprog. Hvad mange ikke ved, er måske, at en stor del af dem er hentet fra Bibelen. At vi ikke skal lade solen gå ned over vores vrede, for eksempel. At der ikke er noget nyt under solen. Og hvad hjertet er fuldt af, løber munden over med. Og så den med, at man ikke skal stille sit lys under en skæppe. I vores sprog var udtrykket om ikke at sætte sit lys under en skæppe blevet et udtryk for, at vi skal turde tro på os selv, og at vi ikke skal være fedtede med vores evner. Men i den berømte bjergprædiken, hvor Jesus siger det til en stor skare, der har samlet sig omkring ham, der er det møntet på det andet menneske. At vi ikke skal gemme vores lys væk, men lade det skinne for andre.
Vi er lysbærere af det lys, vi selv har fået givet, og vi har en forpligtelse til at bære det videre til hinanden. Ligesom en stafet. Vi skal være lys i hinandens liv. Det er det, vi er i aften. Vi er lys, og vi tænder lys, fordi vi er forbundne. Både os, der er samlet her, og dem, vi har mistet. Det er måske ikke synligt for øjet, men vi mærker det ret tydeligt på en aften som i aften. Vi har lige lagt de lyse nætter bag os, og vi ved, hvor meget de små lys rundt omkring betyder, når efteråret snart rammer os. I aften gør din verden til forskel her på stadion, ligesom alle de kilometer, I har gået og løbet for at støtte en vigtig sag, gør en verden til forskel. I eftermiddags havde jeg vielse i en have i Mogenstrup. 2 unge mennesker sagde ja til hinanden og til kærligheden. Og sådan blander sorg og glæde sig i vores liv. Og det er med lyset som med kærligheden. Det bliver til mere, når det deles. Når vi er lys for hinanden. Lyset trænger igennem uforudsete steder og på uforudsete måder. Den kanadiske sangskriver Leonard Cohen skrev engang: "There is a crack in everything. That is how the light gets in." Det er igennem sprækkerne, at lyset finder vej. Vi skal se efter sprækkerne, og vi skal søge lyset. Alle I, der er her i aften, og under hele stafet for livet døgnet, er sprækker af lys. Alle de smil, jeg har set i dag, er sprækker, som lyset kan trænge igennem. Vi kan ikke lukke mørket ude, men vi kan lukke lyset ind. Fysikkens love viser os, at mørket ikke kan fortrænge lyset. Tværtimod, så er det lyset, der fortrænger mørket. Man kan jo gøre et forsøg. Har I for eksempel tænkt over, at når man åbner døren ind til et mørkt rum, så er det lyset, der trænger ud i mørket og ikke omvendt? I aften ser vi efter sprækkerne. Vi tænder lys, og vi er lys. For alle dem, vi er så heldige at have iblandt os, og ikke mindst for alle dem, vi har mistet. Alle dem, der var og stadig er og altid vil være lys i vores liv. Stafetten er et billede på, at lyset bliver givet videre som flammen, der bliver til mere, og at vi er forbundne som mennesker. Usynligt for øjet, men stærkt til stede på en aften som i aften. Og lad os sammen holde et minuts stilhed, og mens vi ser på lysene, der lyser mørket op, tænke på de mennesker, vi har mistet og savner, og hvis lys vi aldrig ville have undværet.